I dag vil jeg sige, at vi er en mellemstor styringsentreprenør, men stadigvæk med fokus på tømmerarbejdet og det gode håndværk. Jeg synes, det er en rigtig spændende rejse, som for vores vedkommende kun lige er begyndt. Det jeg blev særlig inspireret af hos Fieldwire og i det hele taget i vores øvrige samarbejder med Hilti, det er jo, at man har en stor vilje til at investere i udviklingen. Altså, jeg er jo meget modstander. Nej, det er for besværligt. Det kan jeg slet ikke finde ud af sådan noget. Ikke? Altså, Fieldwire, det er simple systemer. Selv jeg kan finde ud af det. Det gik ligesom leg, altså. Nu har vi for en gang skyld fået flyttet kvalitetssikringen ud i hænderne på håndværkerne, sådan så vi får lavet kvalitetssikringen på det rigtige tidspunkt. Firmaet kan se, at deres håndværkere har lavet et ordentligt stykke arbejde. Og ja, byggeherrer kan se, at der er blevet lavet et ordentligt stykke arbejde. Så det er jo en sikkerhed for både os og for firmaet, ikke? Til en start der købte vi det ind som et standalone-værktøj til at hjælpe os med noget DSL 140 kvalitetssikring til en helt specifik sag. I KS-sammenhæng er vi jo så allerede i dag mødt af krav i forbindelse med DSL 140-kontrol. Man kan kommunikere direkte fra Fieldwire til en rådgiver eksempelvis og tilbage igen og videre til en udførende, uden at man skal begynde at trække det ud i en mailkorrespondance og den vej rundt. Det gør jo også, at Fieldwire det er sporbart, at man kan nemt, hvis man har behov for at gå tilbage på et senere tidspunkt, så kan man nemt finde tilbage til det. Særligt vores kunder bliver jo begejstrede over, at man nærmest kan sidde og kigge på dokumentationen og så bladre forlængs eller baglæns i, hvordan huset er bygget. Men hvad nu, hvis jeg får en fuld 3D-geometri af min rådgiver med en masse informationer på, som jeg kan stå ude på sagen og berige, så spiller vi hinanden gode, og det er det samarbejde, jeg forventer at få ud af Fieldwire i fremtiden.